Okay, det her det bliver bare lige en hurtig tutorial, fordi jeg snart skal noget. Men jeg har lovet en at vise, hvordan der man får partner, eller i hvert fald banners, men det her det er som min gamle kanal, men så går du ind på din channel side, og så fordi de ikke har tilladt det i Danmark endnu, så trykker du rediger her, og sender du dit land til sådan noget som England eller sådan noget, for eksempel USA, og så anvend, og så trykker du bare videoadministrator, og så tjene penge på dine videoer for et større publikum, bliv YouTube partner i dag, så der tryk kom godt i gang, og så bare tryk alt det her. Og den her kanal, den har jeg så valgt ikke at være på 18 år i en eller anden grund. Og så trykker jeg tjene penge, og så forstået. Og så kan du bare gå ind og gøre sådan noget som for eksempel, nu tager jeg bare lige den her, redigere. Så kan du se her, der står tilpasset miniatyrbillede. Så trykker du bare på den, og så finder du bare noget, som tager bare det her, fordi at jeg fandt Brian from Denmark på en hjemmeside. Og så bare der, gemændringer. Og voila. Så burde det meget gerne med det. Så skal vi ind i en videoadministrator. Og ja, men send den ikke er der. Men nu går vi ind på videoen. Pausen går nok lige, men... Og så trykker vi stop download. Okay, den har så ændret det nu, men det er nok bare fordi videoen ikke er så lang. Og... Prøv lige hurtigt at se det her. Nej. Nej. Det skal lige igen der. Men i hvert fald, det var så det for den her tutorial, og... Den blev requestet af Multijeep. Der var et link til hans kanal i beskrivelsen. Men så ses vi næste gang. Farvel.